完璧な文章などといったものは存在しない。Den perfekte sætning eller perfekt litteratur, bundshow kan betyde begge dele. Og så er det igen sætning. Det kan lige så godt være tekst bare. Oversæt med sætning vil være for begrænset. Fordi på sætningen hedder bund og ikke bundshow. Batang, batang. Det er jo klak. Det er jo hårdt. Det er smæk, smæk, ikke? Bøker er ikke for mig, ikke det oversætte tekniske. Det er vanskeligt. Altså, du skal formidle den stemningen, som Murakami klarer at skabe i bøkene sine. Og これは僕たちの孤独な戦いなのです。Man kan komme ind på skyggen som tema, fordi skyggen er i så mange af hans værker. Så er det også, hvis man ikke har skyggen, hvis ikke man har mørket i sig, så kan man heller ikke elske. Og så sidder I som to. Nu har jeg kun lige en stol. Men I sidder som to prikker heroppe og snakker. Virkelig sådan lidt